komme mere ned. Det er altså også fordi, når man er af den størrelse der, så er de altså dyre. Det dækker de ikke. Nej, man kan sige, det dækker. Og har han set fint og roligt derude? Ja, det har han. Men det synes jeg nu egentlig, han plejer som jeg. For det har der været i store. Ja, det er rigtig godt. Rigtig godt. Stil kom bare lige. Ja. Stil kom bare lige. Altså det her vil jeg sige, at første gang, nu har vi jo ikke noget billede af første gang, han var her. Men der var han helt henne i hjørnet herhenne, og fuldstændig, ja, jeg tror ikke, jeg nåede til at give ham en godbid den første gang, han var her. Nej. Så, nej, han blev helt, han sad klistret op i hjørnet henne ved Annette, og nu har han faktisk overskud til at gå og synes, at der er lidt spændende på gulvet her, og også kunne sådan vælge lidt fra at være tæt på dig. Det er super fint, og mine sygeplejersker derude, de bemærkede faktisk, at han var meget, meget rolig derude. Lotte er ikke så glad for chefer, og når de har det der blik med, at de trækker sig. Kan du huske, jeg sagde til dig allerførste gang, jeg mødte dig, at der var jeg egentlig lidt sådan, hvordan skulle jeg lige tolke ham, da han stod henne i hjørnet, fordi at han var derhenne, hvor jeg følte, jeg ville ikke være sikker på, hvis han presser ham ret meget mere, om han kunne finde på at vende tilbage, og ligesom synes, at han var nødt til at forsvare sig. Og det blik er Lotte specielt meget følsom for det er, men nogle gange, når man er veterinærsygeplejerske, har været tæt på et par sådan her, også. Og Lotte kom helt uaffordret. Det var ikke noget, jeg fiskede efter, hun kom til mig og sagde, han har et helt andet blik derude i venteværelset. Men grunden til, at vi lige skulle ses, det er fordi, at han har reageret så meget omkring han har noget kløe på halsen, og så har han også noget i hans øre, vi lige skal have kigget på. Så vi skal lige prøve at se, om vi får en brug af her. Hey, nu er han sådan mere i det stadie. Jeg synes ikke rigtigt, jeg fornemmer ikke, at han er ved at dø skræk. Men han synes bare, hvis jeg lige kunne undgå at komme op på det bord, så havde jeg sådan set været i råd. Men jeg tror, vi tager dig hen. Det er sådan, at hvis du tager med, så tager jeg for. 1, 2, 3, op. Hvor det var godt. Hvor meget stikker han kunder? Gør han også det, eller oplever du egentlig, at han er mere over og krasse? Ja, jeg fornemmer ikke, han stikker hårdt. Nej. Så er det meget til. Ja, det har han også. Det har han rigtig. Ja, og så er det op ad kinderne. Ja, og så er han også i det hjørne, som rigtig sat til. Så lad os lige starte med det. Altså, det man godt kunne, sådan, det er noget hovedbetagelse, han har, men der kan også godt ligge noget underliggende, sådan lidt allergisk reaktion på det her. Og der er lopperne jo en af dem, som er helt i top. Og hvordan var det, du havde behandlet lopperne? Jeg har givet de der frontline. Ja, og hvor tit har du givet det? En gang om måneden. Ja. Det kan være, at vi skal prøve at skifte ham til Privantic i stedet for, så måske gå ind og give ham den hver 3. uge, bare for at være helt på den sikre side. Jeg prøvede jo at tjekke hjemme hos dig, så jeg måske prøve at tjekke her i dag, hvordan det så ud. Det tager han i stivstammen her. Det gør han. Jeg har også hældt ham i det. Ja, så det er rigtig fløjt på den her. Det er rigtig fint. Men han tager super godt at blive håndteret her, hvis det er rigtigt. Og nu gør jeg det, jeg lige går ned og kigger ham i ørerne også lige for at være sikker på, hvor meget hvor lidt der er der. Så flot. Ja, godt. Og
gode nyhed er, at der sidder ikke sådan en kæmpe masse mængder hernede i bunden. Det er ikke så slemt. Så tager vi det andet øre. Og det er altså rigtig godt. Fordi der er, det er, hvis de sådan er sat fuldstændig til nede i bunden, så er det lidt noget andet. Nå, når jeg kigger derude med det, så er det faktisk primært en bakterieinfektion, han har. Der er en lille smule svamp, men det er egentlig ikke så meget, og det kan jeg vel sige, det er jeg faktisk glad for, fordi de der svampinfektioner tit har tendens til at både være i ørerne og omkring munden, og brede sig ned til... Ja, men det gør det nemlig, og det er altså den hudbetændelse, som man har hernede, som hænger sammen, fordi han markerer sig så meget. Så det vi gør nu, det er, at vi går ind og starter op med at dryppe ham. Jeg har fået nogle øredråber frem, som du både skal dryppe ned i ørerne og også op på selve øreflappen, så skal vi behandle den lidt, så vi kan behandle de skåber her. Og så får du en indsprøjtning med noget kløstilling og antibiotika, og så får du både antibiotika og kløstilling med, for så kan du det her ned, det er vi nødt til at gøre. Det har vi god erfaring. Lige oppe med øret her, og lige lidt ned i selve øreflappen, og så meget gerne lidt heroppe på øreflappen. Så bliver han altså lidt fedtet og snasket og sådan nogle ting. Og så lige sådan her, så han lige får det blandet lidt på. Ja, så lige nede under, ikke også? Så du ikke smøre det nedenunder, fordi han får faktisk noget antibiotika og kløstilling, som vil gøre, at meget af det her, det er faktisk det heler ikke. Ja, du siger det om. Ja, men han har rigtig meget, han har rigtig mange kruster, der er heromme. Men den behandling, som han kommer til at få med den medicinske behandling, vil altså tage det her for skolesmøg. Men det er rigtig godt, at vi lige får det behandlet med, fordi det kunne godt gå for det rigtig meget. Lige oppe med øreflappen, lige ned et lille squeeze her, og så lidt på sådan. Og så lige behandlet rundt her. Så. Og vi lige ud. Så. Jeg er ikke engang på, at han står på ørerne. Tak for i dag, og jeg laver super. Lad mig lige høre fra dig, når du er færdig med kuren. Ja. Jo, tak for i dag. Ja, tak.